Sådan der. Hvad så sammen? Hjertelig velkommen til denne video. Jeg er taget til... Du må godt sige, hvor du bor. Ja, det er fint. Det er fint nok, okay. Jeg er taget til Randers for at besøge Maxen, fordi vi har i dag foran os en hel masse proteinbar. Faktisk har vi, jeg tror, jeg har talt 26 eller sådan noget der. Vi skal ikke spise dem alle sammen, heldigvis. Er der men, godt til mausen? Det er, der er lige noget godt til mausen her. Vi skal op og træne bagefter, så de skal lige forbrænde sådan af dem. Men det vi skal i dag, det er, at vi skal prøve at blindsmage dem. Fordi jeg har prøvet at bestille nogle forskellige proteinbar inden for forskellige hjemmesider. Jeg har faktisk prøvet at smage den her. Den var ikke særlig god, så har jeg prøvet at bestille sådan en her. Den var rigtig god. Jeg tænkte at lave sådan en video guide blindsmagning ting. Det er faktisk måske mere en taste test. Ja, blindsmagning, der kender man jo godt smagen. Ja, lige præcis. Så det er nok sådan en taste test blindsmagning-agtig noget. Men vi skal ikke vide, hvad vi smager på, fordi at nogle af dem her, jeg tror sneakers den her, den koster 19 kroner. Og den her, den koster vist 5 kroner. Hvis smagen, den er mega god på den her, og den er bare mega elendig på den her, så er det jo mega lækkert, fordi så er det mega god billig snack. Ja, det er præcis. Med protein i. Så vurderer vi ligesom ud fra smagen, og ikke ud fra prisen. Fordi man tænker nok, okay, sneakers, den burde fandme smage godt. Ja, lige præcis. Ja, i stedet for et eller andet, for noget vi ikke kender. Jeg tænker bare, vi skal binde for øjnene, og så bare gå i gang. Så venter vi på den første. Sådan der. Hvis vi skal igennem sådan 27 stykker eller sådan noget der, så bliver det altså meget i meget længe. Ja, yeah, true. Okay. Skål. Skål. Åh, ja, saltet. Ja, lige sådan lidt ude på. Man kan godt smage der protein på det. Ja, men den smager meget af de der, hvad skal man sige, de protein. Der er typisk altid de der billige protein, bare de smager altid af det her. Jeg synes også, det smager lidt cheap. Ja, det er det eneste. Den smager meget tyk, ja. Jeg har smagt bedre end den her, så jeg vil nok give den sådan... Den er ikke uspiselig, men jeg tror, den er god til, hvis man ikke sådan vil have noget mega, mega sødt, fordi man bliver træt af at spise den her. Ja. Og så sidder man heller ikke og craver noget sødt, så tror, hvad rater vi fra, altså sådan fra 1 til 5 eller 1 til 10? Jeg tror, 1 til 10, eller 1 til 5 måske faktisk. Det er, 1 til 5, okay. Ja, så jeg tror, jeg giver den her en 2. Ja, jeg giver den også bare 2, fordi man kan tydeligt smage, at den ikke er... Den smager bare ikke af så meget. Ja, hvad var det for en? Det var en 1 til 4 kroner. En 1 til 4 kroner. Ja, 4 kroner, ikke altså, man kan bokser. Så kan man ikke bokser. Ja, lige præcis. Så er ikke sneakers, den smager. Man får, hvad man betaler for, agtigt. Tid til den næste. Skål. Skål for det. Bon appetit. Den har med meget bedre konsistens. Ja, den er ikke helt, helt hård og klam. Den er ikke sådan for vanvittig sød, synes jeg, men konsistensen er ret nice. Det synes jeg, den er til. Jeg kan bedre lide den her. Meget bedre. Ja. Den smager ikke sådan voldsomt af meget, men den har, du ved, den smag, man. Der er lidt chokolade. Den synes jeg er solid nok. Jeg vil sige sådan 3,5. Den er faktisk meget god. Jeg giver den 3. Okay, hvad var det for? Det var en solobar til 10 kroner. Ja, så det, okay. Det kan man også sige, den koster nærmest... Prisen er også derefter i hvert fald. Ja, så er det næste der. Den føles som den der knupper. Ja. Åh, den er sygt. Det er mega godt med det der... Der er karamel på. Crisp, det er fucking godt. Der er crispen. Der er karamellen. Altså det vil jeg ikke kunne sige, det var proteinbar der næsten. Åh, det er noget vanilje, ikke? Det er den bedste indtil videre. Fucking smager godt. Når man ikke ved, hvad for en det er, så er det svært, du ved. Den er femmer herfra. Den smager fandme godt. Altså jeg giver den en solid 4. Yes, det var en barbød som cookies and cream. Okay, sygt. Til 19 kroner. Jeg har faktisk aldrig smagt de der barbuds der før, men jeg kan godt mærke, at det er lidt simmerovering af dem nu. De er virkelig, altså man skulle tro, at den smager nærmest bare en fucking sneakers. Eller det. Sådan, du ved. Den var virkelig, den var creamy. Altså. Ja. Den føles det, jeg tror også. Er det lidt crunch igen? Karamel er det ikke? Jo. Det bliver så også sådan en bærbos der, det synes jeg godt smager. Den smager lidt af det samme, men lidt mere chokolade. Der er lidt mere karamel, tror jeg. Det smager barbels. Jeg tror det også. Jeg tror, det her er en barbels. Ja. Jeg rater den 3,5. Du rater det rigtigt. Ej, jeg vil også i hvert fald en solid 4 i hvert fald. Ja. Ja, det var ikke en barbels. Det var det ikke en, det? En jibbi til 9 kroner. What? Nå, en jibbi? Sygt nok, så ved man det til næste gang, at man behøver ikke købe barbels. Man kan købe sådan en her. Du ved, man forestiller dig noget andet. Snydt. Det er mega meget. Jeg var bare overbevist om, det er en barbels. Ja, præcis. Bare snydt. Ja. Nå, der er en gang. Den har lidt sådan... Ej, der er ikke så meget sødme i. Jeg synes, den har sådan en sjov eftersmag. Jeg synes, jeg sådan er lidt af en peanut butter. Den smager overhovedet ikke af noget sådan til at starte med først sådan til sidst. Yes, det var en barbells med caramel og what? Cashew. What? What? Yeah. Synes, man... Hvordan kan der også stå forskel? Jeg tror, jeg bliver altså nødt til at tage noget at drikke, fordi jeg synes... Ja, det kan være. Fordi andre bare, de sidder i munden. Det skal det. Det er ikke så nemt, det her. Den er sat med crisp. Jeg kan også noget nu, det er den der Nutramino der. Den der var på tilbud, jeg købte masser af. Nu har jeg ikke flere af dem, så det er en syg skam. Men den er god, den her. Den synes jeg bare bliver en solid 4. Det er, den er mit go-to. Den rater jeg en 4. Jeg vil sige, en rigtig ret solid 4. Ja, nice. Men ja. Du har også ret. Hvad er Nutramino der? 5 kroner, cirka. Det er fandme også. Udmærket pris. Det er fandme billigt, mand. Nå, tid til... Åh, den er ringen. Ej! Hvad er det der? Hvad er det?
fuck, det er ringe. Hvad er den smag af? Er sådan, er det ikke kokos? Er det sådan noget havregryn? Den smager sådan mega ringe. Er sådan noget havregryn eller noget? Fy for helvede, efter smag. Åh, det smager ud. Det er sådan, det er fordi jeg tror, det er sådan en rigtig nødbart og sådan noget. Det er fandme ikke mig, det der. Nej, det er det, der puha. Jeg rater den fandme også kun et, mand. Det var en grenade cockkiller med saltet peanut. Det var bare en sneaker, sådan alt det gode. Ja, for satan, det er bare... Det er ingen af de smag, der kom der, de var gode. Overhovedet. Jamen, skål. Skål. Åh, den er god. Det er Bounty, det er Bounty, er det ikke? Jeg tror, er det ikke Snickers? Jeg tror lige, at jeg kede min bund. Ja, det er Bounty. Det er en fucking Snickers, det her. Jeg rater den her 4. Jeg ved ikke, om det er den der tidligere nødbar, der bare fucking smagsløg op. Jeg synes, det her det smager en Snickers. Det smager en Snickers. Jeg tror, at det er Snickers. Det er altså en Snickers. Den er, jeg vil ikke sige konsistens. 3,5 vil jeg sige. Jeg giver den 4. Men det var som Snickers. Ja, jeg tænkte godt nok. Det stemmer. Men selv dem der før, det kan virkelig godt fuck en smag. Skal vi tage en lille pause? Ja, lad os gøre det. Åh, lys, mand! Lys, ja. Det bare flashback. No. Men er det ikke kun sådan noget 7 bar, vi har været igennem? Det er lige lidt over halvdelen. Holy. Men keep going, guys. Min mave har det okay til det. Ja, det er ikke fordi, vi har racermose nu. Så efter behind the scenes. Behind the scenes, mand. Ej, den har sådan lidt kage. Ej, den smager, jeg synes godt, den smager mærkelig. Den har virkelig, virkelig en mærkelig konsistens. Sådan lidt kage. Jeg synes godt, den har en mærkelig smag. Altså, det smager sådan lidt, jeg synes, den smager meget havre. Gør den ikke? Oh. Sådan den er lidt grov i det havregryn-agtige. Ej, men jeg giver den bare en 2,5. Det er ikke fordi, den er dårlig, men den er sød, men den konsistensen er for sjov. Det var en Rovio bar til 7 kroner med... hvid chokolade. Var det hvid chokolade, det der? Synes, ja. Det smagte bare slet ikke. Det smagte overhovedet ikke af hvid chokolade. Den, jeg kan næsten bare føle på den, det var sådan rigtig hårdbar. Åh, det er sådan, det jeg hedder den her. Det er bare sådan en mint. Sådan efter man er færdig med at spise den, så er ens kæber de bare gået i krampe. Jeg vil ikke have løgn. Det er bare sådan koncentreret proteinpulver, de bare har lagt i en fryser eller sådan noget. Sådan, ligesom en 40 år, sådan 10 år i proteinbar, mand. Ja, den er det vil jeg give en 2. Konsistens er den virkelig. Jeg giver den også 2. Det var en Bounty til 19 kroner. What? Og så vil jeg hellere tage Neutramino. Den var eddermame med alt for... Jeg tror, den lagt lidt for længe under sofaen. Ja. Der kan man se, man. Man tror bare, at du ved, at det er... Altså, jeg skal i hvert fald ikke betale 19 kroner ved det. Så meget ved jeg. Yes, næste her. Der er noget frugtnødagtigt noget i det. Sådan noget jordbæragtigt, synes jeg. Ja, jordbær. Det smager faktisk sygt meget jordbær. Altså, der er lidt for meget havre over den, så jeg vil give den 3,5. 2. En borger. Med red. Nå, så er det også sådan, var det jordbær-agtigt? Jeg ved ikke, hvad det er. Okay. Nå, vi spiser det bare. Så er det den næste, mand. Det smager... Smager noget? Overhovedet ikke noget. Nej, det er da godt nok tør. Jeg sidder sådan og venter, hvornår kommer smagen. Jamen, det... Og efter smagen... Du kan godt smage dig chokolade, uden at man synes godt nok, den smager godt nok af ingenting inden. Altså, ja, den smager. Altså, jeg giver den 3, fordi konsistensen er faktisk meget nice, og der er chokolade rundt om, men smagen er godt nok intet sigende. Så en 3 herfra. Altså, jeg siger 2,5. Det er en Marco Munch til 20 kroner. Og hvad? What? 20 kroner for det der? Nå, det er den for det der brød. Altså, det var sådan et gratis med min ordre, men de vil have 20 kroner for det, så det. Der er fucking peanuts i det her. Det er ja, holy shit. Det er Snickers. Det kan jo ikke være en Snickers, vi har fået Snickers. Der er 2 Snickers. Er der? Mm. Så må der være lidt. Nå, var der 2? Mm. Men jeg tror kun, der var 1. Nå, men så kan det jo godt passe. God med chokolade i. Konsistensen den er faktisk også sådan, at den er meget... Den er ikke alt for, men den er ikke sådan mega super. Jeg kan godt lide konsistensen, og den smager sådan... Den smager ikke voldsomt, men den smager sådan... Jeg vil sige 4. Den er god. Jeg giver den sgu også 4,5 her. Mm-hmm. Den var rimelig, det er den bedste indtil videre. Det er ikke en Snickers. Det er en barbeds med salty peanut. What? Man, Snickers, do your job, man. Skal vi smage på sagerne? Det er godt. Den har lidt den der... Den er sådan noget finstank, gør den? Som er i hvert fald vanvittigt meget af et andet stykke bær, frugtagtigt noget. Er den helt sur i eftersmagen? Sådan lidt bitter. Når jeg siger eftersmagen, er der klam. Det er ikke sådan en, hvor jeg tænker sådan nice. Men jeg siger, konsistensen den er fin, så 3,5. Jeg giver den 3. Det var en 1 til 4 kroner med smagen af blåbær. Er du den der, jeg tænkte på tidligere der? Så. Jeg tror, det her er kokos. Jeg tror, det her det smager af kokos, Neutramino. Der er ikke... Ja. Nå, er det den der Neutramino der, det er rigtigt. Altså, konsistensen den er dejligt blød. Rigtig med kokos i, hvis man er til det. Ja. Og så kan du også godt smage af chokolade, så det er bare all around en nice bar. Det vil sige 4,5. Jeg giver den en 4 her. Den er sgu også pretty good. Jamen, det var også Neutramino. Ja. Med kokos til 4 kroner. Altså, også 4 kroner. Ja, det er fandme... Så banger den bedre end en Bounty bar næsten. Nå. Ja. Den sagde den meget blød. Der er god konsistens. Jeg får påstå, at det er sådan en barbrød, så er jeg igen. Er det kram? Sådan noget
karamel. Nej, det må være... Nu er det overhovedet. Det er hasselnød. Jeg tror, det er hasselnød, fordi den er så meget Nutella-agtigt. Så jeg har stadigvæk smagen for de andre bar. Der. Jeg synes, det er svært at få... Jeg synes, nu flere man får, nu svært at regne ud, hvad fanden det er. Jeg vil sige noget med hasselnød, og konsistensen den er fandme banger. Jeg vil også sige en femmer på den, og den kunne jeg fandme godt lide. Jeg giver den 4. Yes, men det var marbeds med kokos. Der var ingen af os overhovedet. Det synes du også bare. Jeg troede, hvor den der tomilo der, det var ikke på smag af kokos stadig. Jeg var bare sikker på. Damn. What? Men det smager ikke dårligt, det. Men det værste er, at du ved, at vi har lige fået en kokos, der smagte mere end den her. Så er det også bare det. Så er det svært. Det er totalt... Men de der barbers der, de gør det ret godt med ikke at få sådan en hård proteinbar. Jeg er enig. Deres konsistens, det er den bedste, synes jeg. Ja. Oh, den er crisp. Der er crunch på toppen. Det er nice. Jeg vil sige, chokoladesmagen er sådan lidt mørk i det, sådan lidt kaffeagtigt måske. Jeg vil faktisk godt lide det. Det vil give lidt femmer, men på grund af den der mærkelige bitter eftersmag, som om det var sådan var kaffe eller sådan noget. Så ved jeg, så er det godt lide eftersmagen. Sådan. Så er det 4,5. Jeg giver den en femmer. Den er ret god, den her. Det var også en jibbe til 9 kroner. Synes de bog, man, de der jibbe, der jæger der, man. De er bare... Ærligt, de gør det virkelig godt. De der cowboys der, hvad fanden sker der? Jeg har 100 på, du en eller anden barbels med... Ej, det er... Ja, det er mærkelig konsistens. Der var appelsiner og sådan noget. Gør det nu? Ja, det var den der med sådan... Når du siger det, så smager den faktisk. Ej, det er med de der pandibar. Føj, jeg tror, det er den med jordbær. Ej, den er så ulækker. Puh, ja. Det er bare slet ikke jordbær, det her. Det er det, du skal forestille, tror jeg. Altså, det her del af de bar, hvis jeg er lækkersulten, så spiser jeg den. Og så er jeg ikke lækkersulten bagefter, fordi så er den ikke lyst til noget, der smager lignende igen. Det må blive en... Jeg giver den 2,5 i hvert fald. Ja, jeg giver den 1,5. Jamen, det er en pandi til 5 kroner med jordbær og hvid chokolade. Det er bare slet ikke jordbær, det der. Jeg ved ikke, hvad de snakker om. You can't disrespect my berries like that. Okay. Skål. Mm-hmm. Det er en barbel, så er det ikke? Der er lige noget creme oppe på toppen, men den er sådan også lidt hård i konsistensen, synes jeg. Udepå smagte den sådan en barbel, men inden der smager den ikke særlig godt. Jeg vil give den en 3. Jeg giver den 2. Det er også en pænlig med nougat og hasselnød. Det er så bare mærkeligt, de pænlige der. De gør altså det. Og godt chunky stykke her. Ja, shit, man. Det er mysli, er det ikke? Det er den der myslien der. Altså konsistensen er fin, og det smager lidt. Men den er meget sød i hvert fald. En crunchy mysli bar, men jeg synes godt nok. Jeg kan godt lide den. Smagen siger ikke så meget. Men 3 på grund af det er den. Jeg giver den 4. Det er ikke en dårlig smag. Konsistensen er også. Den er god. Så 3. Det er en crisp til 7 kroner. Var det sådan, det var sådan myslien, ikke? Ja, den er en, ja. Ja. Konsistensen er lidt sjov, men der er et eller andet, der er sygt sødt ovenpå. Det smager stadigvæk den her mysli der. Ej, det er et andet bær på, så det må den næsten være. Fuck, det smager godt. Det smager... Den kunne jeg nemt lige ordne en træning, eller det er en femmer. Er det ikke sådan noget vaniljebær-agtig smag? Vanilje? Ja, jeg synes, det smager sådan noget vanilje. Jeg synes, der er lidt chokolade over den stadig. Hvid chokolade. Det er sådan hvid chokolade, det her. Det er det. Jamen, det er en barbels, og det er med hvid chokolade og ja, men tænk okay. Det godt nok. Jeg kunne godt smage, det var sådan, ikke vanille, men mere sådan hvid chokolade-agtig, ja. Det er bærbos, det gør det godt, men Jibbi, dem er jeg fandme overrasket over, fordi bare altså, som kender alle, men det der ja, Jibbi, det har jeg aldrig været. De koster også lidt mere, ikke? Men jeg har slet ikke kørt om den før. Nej, det er det. Så ved man bare næste gang, hvad for nogle bar man skal have. Ja. Det kan ikke finde sådan der, som man siger. Ej, den smager ikke særlig godt. Ej, det er godt nok bare proteinpulver, man bare tykker i det her. Den er godt nok ringe. Den er virkelig ikke særlig. Ej, den eller. Det giver virkelig også bare en halv, mand. Jamen, det er en meget protein. 8,5 kroner med smagen af chokolade og cookie dough. Den smager bare inden. Jeg tror også, der er 18 gram protein i, og så er der også kun 150 kalorier. Så... Nå, ja. Er det mint? Bro, men den er ikke chokolade og mint. Det er den der barbel der for ja, med mint der. Jeg hader mint. Jeg er ikke fan. Man skal ikke blande, altså du skal ikke blande tandpasta og chokolade. Det skal bare ned. Det skal bare spille ud. Ej, den puh er. Ej, den er låg. Den er låg. Den er jo knap. Nå, men det kan til at drikke, at der bare er låg på siden. Ej. Den der jeg har aldrig været fan af mint. Mint med mørk chokolade. Man blander ikke chokolade og mint. Det er en fejltagelse. Det er men det smager af det. Ej. Suttet konsistens. Den er sådan helt havreagtig. Ej, det gør der ikke. Ej, det er en halver. Det er dem, jeg ikke engang. Der giver dem også kun en halv. Det var en warrior med chokolade og peanut. Jeg vil sige, den smager af men det er bare fordi, den ikke smager noget. Jeg tror, det er en lille pænt der igen. Ej, det gør nok, den er bitter. Den jeg giver den sgu kun 2, den her. Jeg giver den kun 1. Jamen, ja, det er en pæne. Det er med karamel og salt. Pæne, det gør det ikke. Gør mig ikke særlig godt. Ej, det kan jeg nok sige. Jeg kan godt støtte dem på tilbud. Ja, en pæne er nok konsistent. Den er god. Åh, det smager kaffe! Bro! Ej, det smager kaffe. Jeg synes ikke, den smager kaffe. Det synes ikke, den smager skid.
jeg kan seriøst ikke smage noget lige nu. Mit mund, det der... Altså. Ej, det er nok godt ringe. Hu ad. Men nej, jeg synes heller ikke, det er. Ej, det er godt nok. Den halder. Jeg giver den bare et, for jeg kan ikke smage. Okay, det er altså en Snickers med peanut butter. What? Den smager fucking lækkert! Hvor smager den af kaffe? Jeg synes altså ikke, jeg kan smage kaffe. Men ikke, at man sneakers med peanut butter. Er der ikke normalt peanut i sneakers? Var det ikke så den sidste? Så er det den sidste. Uha. Nu er jeg også ved at være fuld i maven. Ja, min mave, den er sådan... Smagen er bare... Det er bare lækkert nu. Fuck mig, min afføring er. Det er bare sjov. Åh, crisp. Tak, okay. Jeg elsker den nok, når jeg så stille for. Hvorfor det ikke kan smage? Jeg kan ikke overhovedet smage, hvad det smager. Jeg kan ikke sige, at det smager særlig meget, den her. Er det bare sådan... Altså, fint godt sted, men den er sådan lidt neutral, så jeg vil sige sådan 3. Ja, jeg giver den også 3. Jeg har ingen anelse om, hvad for en bar det er. Jamen, det er en Yibi med chocolate lava smag. Nå, den fik de så ikke rigtigt. Nej, det er den eneste af dem, ellers så de var det den sidste? Ja. Shit nok, mand. Nå, flashbang! Oh, shit. Bro! Shit, mand, jeg lige stod op. Altså, det er jo lidt svært at sige, hvad vi synes, der er bedst. Det er noget, at fandme smag med alle sammen. Så vil jeg sige, at de der Yibi der, de overrasker ret meget. Det var den der med triple chocolate her. Det var en af mine favoritter. Så jeg er stadig big fan af den her, for den kan også have sådan noget 4-5 kroner. Det var også pretty. Det var god pris. Også. Men det var sygt. Men altså, det var sygt. Hvad var det, vi gættede den der med? Det der, så troede vi den efter her. Så troede vi den her, det var et eller andet mega suttet. Ja, hvad fanden var det? Var det karamel eller sådan noget, vi sagde? Nej, det var den her. Den vidste ikke, om det var kos. Nå, det er rigtigt. Det var sådan, det var. Vi har lige fået den der Nitomeno med kokos der, så vidste overhovedet ikke, hvad det her var. Jeg tror, du sagde karamella. Altså, det er den her, der smager mest af kokos. Ja, du synes, den her smagte karamella. Ja. Der er også cookies and cream. Der må være noget karamellecreme der. Altså, jeg vil sige, det var min favorit af alle dem, jeg fik. Det var rimelig nice. Det tror fandme op, mand. Nå, men vi fik prøvet dem, og jeg håber, I også kunne bruge det til noget, fordi så kunne I ligesom se, hvad vi synes omkring smagen, og så kan I måske bestille efter det. Jeg tror i hvert fald, vi bliver enige om de der patty, der de var ikke... De var to godt pisse værd. Men hvis I kunne bruge videoen til noget, så skriv det gerne ned i kommentarfeltet. Hvis I har nogle favoritter dem her, så også gerne skrive det. Men tak fordi I så med den video. Og vi har også lavet en video inde på Max's kanal, den skal faktisk til at lave nu. Så nu håber jeg ikke, min smagsløg er alt for fuck. Nej. Men hop ind på Max's kanal, der har vi også lavet en video, hvor vi prøver nogle andre mere snacky produkter. Ikke så meget proteinbar. Så noget chips og noget Nutella spread. Ja, lidt, og så lige en shake og sådan noget. Så noget vingummi også, ja. Så hop ind på hans kanal og tjek den ud. Vi ses. Nice. Skal vi lave thumbnail dertil? Tror jeg. Skal vi så lige holde alle proteinbarer? Ja, jeg tænker så. Jeg tror ikke, jeg skal have mere proteinbarer resten af mit liv.